Og det er Mjøls lystfiskeri. Og det er fredag eftermiddag. Klokken er omkring 2. Og det er 3 kast med fidusen. Prøv lige at se, hvilket vejr det er. Det er jo helt fantastisk på en fredag eftermiddag. Og så efter 3 kast, en flot regnbue på fidusen og i de helt rigtige farver. I de helt rigtige farver. Og se lige sikkert regnbue igen. Sølvblank. Næsten for stor til rygeovnen og stegepanden. Sort på den ene side og orange på den anden side. Sådan skal fidusen være i dag. Så fanger den fisk, og det er Mjøsløs Fiskeri. Og det er Sø 1. Erik Ekvad Petersen. Jeg er derude. Knæk og bræk til alle. Kan jeg fange dem? Kan du også fange dem? Det fortsætter med fidusen. Her er øret nummer 2. Og den blev taget i... Ja, der skulle 2 kast til. Så var den der igen. Og der er så meget sol, så man kan næsten ikke se... Man kan næsten ikke se, hvad hedder det... Stænket. Ja, ja, bare rolig. Den sidder godt nok. Fidusen har nogle fine kroge, så den sidder fint. Og igen en flot regnbue. Og det er jo det. Her får man fisk på krogen. Altså, kan jeg fange dem, så kan du også fange dem. Og det er igen Mjølsøs Fiskeri Sø 1. Og det er fredag eftermiddag. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude. Nu skal vi ikke lave reklame for nogen her, men den der fidusen, den har vist sig bare særdeles effektiv. Her er øret nummer 3. Og hvad har jeg været hernede i 3 kvarter? Og igen, et flot regnbue. Sådan. Jamen, jeg behøver ikke at sige, hvor jeg er henne, men det er Mjølsøs Fiskeri, og det er Sø 1. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude. Og hvis jeg kan fange 3 i løbet af 3 kvarter, så kan du også fange fisk herude. Knæk og bræk til alle. Og her kan du se den. Det er en af det udstyr, der skal med. Det er en fidusen. Eneste ulempe ved fidusen er, at den vejer ikke ret meget mere end 3,5 gram. Så der må ikke være for meget vind, så kommer du ikke langt ud med den. Og linen må helst være 0,20-0,25. Og så sidder der altså bare en god krog på fidusen. En rigtig god krog. Så det var nogle store killer i dag. 2 styk i løbet af, ja, ikke engang 10 minutter. Mjølsløs Fiskeri. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude.